glade togvogn og blive så glade for den lockout, der venter alle sammen. Det ved I godt, ikke? Men jeg glæder mig meget, Harry. Det bliver så spændende. Deroppe på slottet med Thomas der. Det bliver bare så spændende. Jeg glæder mig også. Hello, Hagrid. How are you? What the fuck is big man? You can say that too, right? Kom så, børn. Nu går vi en tid. Så kan I bare se her. Nu kommer vi rigtig ud på slottet. Det er rigtig sent, så sejler vi lige en tur i en båd her. Så står som Titanic. Ja, er totalt luksusøst, ikke? Og man kan skudt sig selv i hovedet, det er godt blive enige om. Er der kabel-tv? Ja, totalt kabel-tv og fuld internetadgang, 4G og 3D-sæder. Det er totalt luksus her på det her slot. Dumbledore kalder det sit eget lille professorie her, ikke? Men de ved selvfølgelig ikke, hvad professorie er. Det er det. Hold kæft, han snakker meget om det, hva'? Det er vi godt blive enige om. Bare se her. Der er slottet. Så I er og set det. I er jo ikke så kloge her, men heroppe sidder Thomas og venter på, at vi rigtig skal synge. Så I har bare at synge godt. Og jeg så godt I kan. Ikke? Så. Ja, jeg synger rigtig godt. Så er det sammen. Så er vi kommet. Og jeg glæder mig bare sådan her til Thomas. Og Pernille der, ja, det er Pernille der, nej, det er en lille. Og der er den lille og der er en hånd der, var Harry, den har du vist lige set komme der. Nu skal I bare se og glæde jer rigtig meget til, at vi kommer ud og oplever musikken Thomas og jeg. Fordi Thomas og jeg er de store professorer inden for musikken her på slottet. Så vil I have sammen lige høre efter, så vil jeg præsentere for den nye netmaster her på slottet. Han hedder Thomas Blackman, som vi lige sagde her. Det er der ikke nogen grund til at sige 2 gange, vel? Med en lille stue. Ja, det vil sige, jeg kan... Ja, altså... Hold kæft, du er bare en lille lort, hva'? Og nu går ind til FaceTime-salen, totalt styret af Apple. Nej, undskyld, det var min gamle ret til, at jeg fik fat i det, hva'? Der er Blackman! Det er Thomas, der sidder musikoplevelser til den store succes, mand. Han har fået hår på. Det er Blackman, det der. Det er sgu... Nice, mand. Hold kæft, mand. Han ligner sgu ham der, den gamle rektor. Er det virkelig pas, at det stadig er Thomas Blackman, der underviser her på slottet? Ej, det er Blackman, det er virkelig... Awesome. Der er en lille fin hat her. Den ved du. Prøv at høre, nu kan jeg forklare, hvad det betyder. Pas på, at I ikke falder, ikke? Ja, ja, stop der. Ellers så falder jeg over trappen. Det var jeg synd. Du skal bare se her. Bare se her. Mælkemøtter. Mælkemøtter. Jeg skal bare se her. Alle sammen. Du skal bare sige mælkemøtter. Anden mælk. Fordi, hvad fanden der er det syndrom der afbryder bare lige sådan lige ud. Altså, lige ud i luften for alle sammen. Jeg ved godt, det hakker rigtig meget, da I snakker. Men det er jo meget naturligt for os at lave film. Parodier til Harry Potter. Og det er bare sige, at ellers kommer en kat, som hedder Fil. Undskyld, den hedder sgu ikke Fil, den hedder Kobrud. Nej, den hedder Dumme Kobrud. Og det er så kedeligt, den her parodi. Jeg er faktisk ved at dø af kæde, som hedder Thomas. Jeg kan godt tænke mig at se Thomas Blackman i den her sal. Nu tager jeg ordet igen, ikke? For jeg er ikke nogen grund til, at han bliver med at tage. Så bliver det sådan noget kedeligt parodi-ord, ikke? Så bare se her. Når jeg siger, at den der er den sejeste, skal komme herop. Så kommer den sejeste herop. Og det er sejst. Det gør han fandme. Jamen, det er sgu. Det er der ikke noget her på. Ved du hvad det er? Ja, det siger jeg sgu også. Og den taler rigtig sammen. I do believe sometime in you. Let's see what I'm gonna make for you. Some music and singing. Oh yeah, baby. Oh yeah, baby, baby, baby. Oh yeah. Jeg klapper som en lille fin kat. Jeg glæder mig til at spise mad. Oh yeah. One Direction. Oh yeah. One Direction. Krummedu. Hvem sagde noget der? Nå, jeg tror også godt, der er mange sejl. Nå, det ser meget godt ud. Fanden, jeg har ondt i hovedet, hvor jeg har haft det lige siden i morges. Det var skidt. Krummedu. Nå, det var lige en smerte her. Hov, du der, du kom til, hvor kom du hen? Det så vi. Jeg tror sgu også, jeg er den sejeste. Men vi går ikke til, at vi kan bilen.